Det kunne være, at der er nogen, der synes, vi også lige går videre med selve forestillingen. Er der det? Ja! Jeg kan ikke høre jer! Ja! Hvad siger jeg? Ja! Hvad siger nej? Nej! Det skal jeg heller ikke. Det er fint, det siger jeg. Så, er I god? Kan ses på nogen af os, at tiden går. Vi er en smule gang med sværet, ikke så tyndt som vi har været, og tilsammen er vi 248 år. Selvom iserne bliver glatte, er vi ikke kede af det. Klips. Til gengæld har de slips og øller, der skal driks. Vi har ikke store muskler, stramme baller, smalle hofter eller bare en frisyr, der skal klips. Til gengæld har de slips, yeah. Og kvinder, der skal knips. Er sjove mænd med slips. 40, har vi råd til et del elektronisk materiel. Vi har fået så meget grej, at vi har iPhones, vi har iPads, så det eneste, der ikke er opdateret, er os selv. Selvom vi er langsomt kørende, hænger vi ikke med ørerne. Der fæstnes med klips. Vi har ikke store muskler, stramme baller, smalle hofter eller bare en frisyr, der skal klips. Til gengæld har han slips og prutter, der skal slips. Ikke kan sove med med slips. Hold tilbage, kom da. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 5, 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 5. Det er ikke os, der mobber landet 12.000 flæk op og skønt. De siger, at vi fortæller gamle vitser. Gør vi vel? Hvor kan det gå med at hamle? Hvor kan det gå med at gamle? Når det ligger sådan, er vi ikke engang. Kan vi huske dem selv? Selvom vi har hemorrider, er vi ikke på en sider. Syre, der skal klips. Til gengæld har de slips. Og herre, der kan vips. Vi har ikke store muskler, stramme baller, smalle hofter eller bare en frisyr, der skal klips. Kom så hjem. Til gengæld har de slips. Og gæsser, der skal slips. Er sjove mænd med slips. Ja, der er isser. Det var så åbningssangen, vi fik kæmpet os igennem.
Vi er glade for, at der er så mange, der er blevet. Fordi vi er jo vi er også glade for, at vi kunne huske så meget af startsangen. Det var godt for os at få det at vide, fordi vi er jo kommet lidt op i alderen. Det er vi ikke alene om, kan jeg se. Og det er den da helt galt. Der sker jo noget med os, når vi bliver ældre. Der er et eller andet mikrofon, der ikke er skruet ned, for jeg får et eller andet i øret. Der sker jo noget med os, når vi bliver ældre. Vi bliver klogere. Og så sker der også det, jeg ved ikke, nogen af jer kender det der, man går målt på bestemt i et lokale, og når man så kommer derind, så siger man, hvad i alverden skulle jeg egentlig herinde? Samtidig så har vores aldersgruppe det også med at have det, der hedder déjà vu. Det vil sige, at man synes, man har oplevet en ting før. Det værste er, hvis man har de to fornemmelser samtidig. Fordi så står man lige pludselig der og siger, hør, det her må da være noget, jeg har glemt før. Vi går også mere til lægen. Jeg var oppe hos min læge her forleden. Ja, man går ikke ind til lægen med det samme. Man skal altid sidde ude i venteværelset. Der er sådan en bord, hvor der ligger en masse blade og magasiner, man kan læse inden man kommer ind. Ikke? Så det er jo hyggeligt, har jeg læst, at prinsesse Margrethe er blevet forlovet med en fransk mand. Ja, det bliver jeg nu glad for at høre. Han holder mig sjov med, hvad der sker. Grunden til, at jeg skulle derop, det var faktisk ikke mig selv. For vi er jo nået op i den alder. Vi kan mærke det ud bagved. I gamle dage, når sådan nogen som også sad ud bagved og var på turné, vi har været på en lang turné med det her, så sad jeg altså og sagde, ej, så var der hende en lille sødme i receptionen, bøj, på hotellet der, og hende der stod og tog imod, og så sagde, ej, drik. Nu sidder vi og viser hinanden billeder af vores børnebørn. Undtagen dig, han taler stadig om hende i receptionen. Men det var fordi, jeg så havde noget. Altså, mit barnebarn hedder Nicoline. Jeg havde lovet at tage hende med op til lægen, for hun skulle vaccineres. Jeg skulle hente hende i børnehaven, og så på vejen op, der gik, så tænkte jeg, nej, hun skal vaccineres. Bliver der nu et farligt hyleri og sådan noget. Hun er ikke så glad for kanyler, hun er jo teenager endnu. Men så tænkte jeg, da vi kom forbi chokoladeforretningen, tænkte jeg, nej for søren, jeg går ind i chokoladeforretningen. Og det er jo meget modigt af en mand med min frisyr at gå ind i en chokoladeforretning så tæt op under påsken. Og man risikerer at få et bånd op og blive stillet helt. Det må du da også prøve. Men jeg behøvede ikke at finde noget frem, for hun fandt straks på øverste hylde, så sagde farfar, jeg vil gerne have en chokoladekanin. Jeg vil gerne have en chokoladekanin. Det skal være en chokoladekanin. Han! Så bare for at sige, det skal være en chokoladekanin. Han! Så måtte jeg forklare hende, der var ikke så meget forskel på en chokoladekanin. Han og en chokoladekanin. Hun! Så sagde hun, jo, der er så meget mere chokolade. Hun var i børnehaven. Men ved hvad de laver nede i børnehaven? De laver ting af ler. Fordi så kan de nemlig have nogle gaver med hjem til deres bedsteforældre. Og så står hun der og så siger, nej, er det til mig? Det er sådan en... Vi har ler i hele huset. Vores fine kopper, som vi fik til vores sølvbryllup, de står nu inde bagest i skabet, fordi vi er nødt til at lade som om, vi foretrækker at drikke sådan nogle krus, der er lavet af lerpølse. Hvor kun så lige kan skrabe lillefingeren ind i hanken, og kaffe piske ud med lerpølser, og slipper ned i hjernen. Man kan jo bare skifte skjort. De laver også klip og klistre ting ned i børnehaven. Er der nogensinde nogen af jer, der har fået forærende en perlekæde, der består af paprørene fra 72 lokumskroner? Det har min kone. Der kan nu 21 gange rundt om halsen. Der er ikke noget særligt kønssygt. Og hvor vi skulle passe den lille sidste weekend, så min kone var nødt til at have kæden på fra fredag eftermiddag til mandag morgen. Og vi havde Amin Jensen til middag. Nå, han lægger nu ikke mærke til sådan noget. Altså, når der er mad på bordet. Men det er der jo ikke ret længe. Altså,
men jeg må sige, det er jo vores egen skyld, at vi har de der børnebørn. At vi har jo ikke lavet dem selv, det har vi folk til. Min kone og jeg, vi har 6 børn, og det har jo sådan givet en del børnebørn. Men de ser samtidig, fordi de passer, og så er det jo sjovt, så kommer de jo stadigvæk og besøger os, de der voksne børn. De kommer faktisk ret tit, fordi vi har en del spiritus. Og så sidder vi også ude og i sofaen efter middag, og det er hyggeligt, og så på et tidspunkt, så kom min kone og jeg, vi går ind i soveværelset og går i seng, og så vi kan jo ikke sidde op der hele natten, det har vi jo ikke råd til, det er jo vores spiritus. Altså, men det problem har de jo ikke, og så, men så er det sådan, det er jo deres barndomshjem, og så lige pludselig, så senere på natten, når vi får læst der går i seng, så kommer de tanker om noget, som de godt ved ligger inde i et skab i vores soveværelse. Og så braser de bare lige ind, fordi de siger, nå, det kan man jo ikke forstyrre, der sker jo ikke noget, det er jo ældre mennesker, der er jo ikke noget. Det er meget uretfærdigt, fordi sex, det er jo det, vi taler om. Sex, det bliver jo ikke dårligere med alderen. Vi er stadig elske, vildt og hæftigt, så glasset med hendes tænder og ryger. Nu skal jeg nok lade være med at blive privat og sjov, for det er det, når Per Pallesen med til. Men altså, lige for at forsvare vores aldersgruppe, at vil jeg sige, det er altså ikke ret længe siden, at min kone og jeg elsker 1 time og 2 minutter i træk, og jeg kan sige så nøjagtigt selv, fordi jeg holdt øje med uret, fordi det var netop den nat, hvor vi gik fra vintertid til sommertid. Noget, der for mig er fuldstændig enslået, for jeg skal til at introducere Dario Campeotto, jeg kan sige, for Dario, at vi har jo ikke, det er første gang, vi 4 spiller sammen, vi har mødt hinanden på forskellige måder, men den her konstellation, den har jeg ikke prøvet før, og det med Dario, det er altså, for mig er det stort, jeg har altid elsket, når Dario var i radioen, jeg får altid hen og skruet op, jeg skruede alt det, allerede som barn. Jeg ved, at min mor havde det på samme måde. Da hun var barn. Og min mor, hun var... Altså, min mor havde det lidt traumatisk med Dario. Hun var vild med ham, fuldstændig vild med ham. Men det var også lidt traumatisk, fordi min mor var en af de meget, meget få danske kvinder i sin generation, der ikke havde været i seng med Dario Campeotto. Og det er traumatisk at høre til en minoritetsgruppe, og det var ikke fordi, der var noget galt med min forældres ægteskab, der var inde der ved, på den ene side af dobbeltsengen, der stod min far på min fars side, der på natbordet, der stod billeder af min mor, og over på min mors side, der stod billeder af Dario Campeotto. Hun ville smile ned og være glad for, at jeg var med i show sammen med Dario Campeotto, og det er sjovt, fordi han... Der er et eller andet evighed. Vi andre har en eller anden kendthedsgrad for folk med en vis hukommelse. Men Dario, han er jo kult. Han er jo en ikon. Og vi oplever faktisk helt unge. Nu har vi været landet rundt, og der sker næsten det samme hver gang. Når vi kommer til et hotel eller til et spillested, så står der sådan 7-8 ret unge piger faktisk med autografbøger. Og så står og den forreste står måske lidt frem for de 7 andre, og så siger, kommer Dario snart? Så siger jeg, ja, men kommer lige om der bliver ikke. Når Dario kommer, hvad skal jeg kalde ham? Kan jeg være bekendt? Kan jeg kalde ham Dario? Eller skal jeg kalde ham Campeotto? Eller herr Campeotto? Eller skal jeg kalde ham Dario Campeotto? Eller skal jeg kalde ham herr Dario Campeotto? Eller Dario Campeotto herr? Eller hvad skal jeg? Så siger de 7 andre, der står bagved, du kan bare kalde ham det samme, som vi kalder ham. Nå, hvad kalder I ham? Far? Bienvenue ce soir ici. Nous avons chanté une chanson française, n'est-ce pas? Ma Madeleine. Ma Madeleine. La Madeleine. Elle est toujours, elle est l'amour, mais l'amour. Nee, vi skal simpelthen bare til Frederiksberg. ABC-teateret 1952, hvor Kai Normann Andersen havde skrevet denne her smukke melodi, og den blev lanceret af selveste Svend Asmussen
som forlod os her for nylig. Skal vi ikke sende ham en stor applaus? Lejlighedsvis kaldes Paris byen med de små madeleiner. Ligesådan her fisker en vær englænder, schweizer og rumæner. Hver en by, hver et sol har jo de hekse, som de fortjener. I København findes der en med et par yndige ben. Kan du huske, vi mødte hende forleden dag? Nu må du være solidarium sammen med mig, ikke? Nå, vi spurgte så den smukke, langbenede pige, hvor hun skulle hen i den fart, hvorpå hun svarer: ja, hvis der ikke kommer noget imellem, så skal de i biografen. Min Madeleine, hun ligner en drøm fra Plastigale og La Seine. Der kan man finde magen til hende, men Madeleine, hun er København og Rinde. Hun er min venne, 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 venne med K. Og hendes kys, kys, kys har jeg eneret på. Min Madeleine, min Madeleine, hun er min et. Jeg så dig, var til en firmafest. Du prøvede på at fortælle en vidighed. Jeg synes, den var sjov, men du var den eneste af hele selskabet, som havde mærketid. Du glemte første halvdel, og pointen var forkert. Der sad du så og gabte, mens jeg smilte lidt genert. Den første gang, så vidste vi straks, at vi to var de kedeligste par i hele verden. Så dansede vi sammen afsted i hver sin takt, og ingen af os to at sige et eneste ord. Før næste uge, hvor jeg så inviterede dig til kaffe og små kager hjemme hos mor og far. Og siden gik der 18 år, hvor ingenting er sket. Og næste lørdag inviterede du mig så til te.
Det blev den nat, hvor vi to fandt ud af, at vi var det kedeligste par i hele verden. Og så blev vi to gift, og bernæsen, den var skilt. Og så adopterede vi Lis, som nu er stor. Med mine flade negle og dit humør, som blev hun næsten lige så kedelig som sin mor og far. Og siden gik der 18 år, hvor ingenting er sket. Og derfor vil vi slutte nu, for I har hørt og set, at I har taget fejl, for det er jo os, der er det lykkeligste par i hele verden. Det er et gammelt ord. Jeg har taget sammen. Ja, ja, selvfølgelig, ja. Rundmænd, der har givet det i øret. Ja, ja. Sig noget, Flinke. Undskyld, ja, det er for jeres skyld, altså, at vi gør det. Se, før jeg introducerer dig, og nu skal jeg så... nu kommer der en og fylder scenen ud. Altså, der er vel lidt luft over i den side der. Jamen, det er jo Amin Jensen. Amin Jensen, han er jo den yngste af os. Jeg ved ikke, om det kan ses. Men det er jo sjovt med ham, fordi vi andre var jo i gang, da han brød igennem, men i det, han brød igennem, så gik det altså stærkt. Fordi lige pludselig så sprøj, han lavede sjov, så han sprøjtede ud med DVD'er og helt tilbage, også VHS'er. Og, jamen, jeg siger dig, der kørte rigtig gang et op. Vi sad her, han er jo også dygtig, han er dygtig handelsmand, så han fik det sendt afsted i enorme oplag. Vi sad indtil nu, og han blev helt ved og snakkede om, hvor mange han egentlig havde fået lavet. Hvis man tog alle de enkelte eksemplarer af alt, hvad Amin i siden løb har taget, har sendt på markedet, og så tog hver enkelt del, og så lagde det i en lang række efter hinanden langs med ækvator. Så var vi af med den. Men en vi ikke er af med, det er Amin Jensen! Jamen, det er rigtigt. Jeg er den nye. Jeg er ham den unge, selvom jeg har 25 års jubilæum til næste år. Ham den nye. Og jeg kan også godt mærke, at jeg er blevet ældre i forhold til, da jeg startede med optaget. Det kan jeg godt. Før tiden, der kunne jeg tage til Jylland i et strik. Med færgerne i gamle dage. Et strik. Det kan jeg ikke mere. Jeg er nødt til at tisse på vejen. Men på vejen derhen. Var det ikke så lang tid siden, jeg skulle til Jylland? På vej over Fyn. Jeg er inde og tisse på et motorvejstoilet og står der og tisser. Så kommer der en anden mand ind og kigger på mig. Og løber ud. Jeg tænker, hvad sker der? Jeg står bare og tisser. Og så kom jeg til at tænke på, at måske er det fordi, jeg taler i mobiltelefon og har øresnegl i, og det kan jeg jo ikke se. Så det han oplever, da jeg står sådan her, nå, endelig fik jeg fat i det. Ja, jeg har prøvet at få fat i det i flere uger. Jeg spurgte efter dig ude i byen der. Der er noget bedre set der. Det hedder Flemming Jensen så. Vi skal snart lave noget sammen, der er mig igen. Hallo? Hallo? Nå, nu faldt du ud. Jeg har misforstået, det må ikke ske i aften. Ja, det har været dejligt. Det er jo det sidste show, det er fordi, jeg kan huske en skid derude. Det er det sidste show, du slapper alle af, og så går det ikke. Ej, det har virkelig været en fornøjelse at være sammen med de ældre herrer her. Det synes jeg virkelig, virkelig hyggeligt. Og så Dario er jo oprindeligt italiener, så jeg har jeg elsker også opera, så det er jo dejligt, at han lærer mest af det, jeg kan gå. Jeg har jo sunget opera i 17 af de 24 år, jeg har optrådt. Og endelig her for lidt over et års tid siden, blev jeg ringet op for den kongelige opera ude på Holmen. Spurgte mig, om jeg ville ind og optræde på den store scene. Og jeg kunne mærke, at jeg begyndte at tale anderledes i telefonen allerede der. Da jeg svarede, sagde jeg, jo tak, det vil jeg da rigtig gerne. Hvad er det,
jeg skal synge? Lad mig gætte. Er det Verdens Hotel, eller er det Hovedpartiet for Toska Verde? Nej, du skal ind på scenen og snave med en ung fyr. Nå, det ved jeg sgu ikke, hvem jeg har lyst til. Jamen, det er til Zulu Comedy Gala, der er tv på. Hvad tid skal jeg være der, siger man. Og nu er det så det. Nå nej, det er jo Charlie Publikum, det her. Det er ikke med Zulu, jeg vil snakke med nok. Jeg kan godt lave krig med Zulu. Jeg kan også lave krig med Charlie. Jeg har været vært på Charlie i 5 år. Men det var en lang sketch på Zulu Comedy Gala, som endte med, at jeg skulle kysse en af de nye unge mandlige komikere, Nicolai Stockholm. Og på det her tidspunkt, der vidste jeg ikke, hvem jeg skulle kysse med. Og jeg bilder mig ind, at jeg ikke har lyst til at kysse med mænd. Jeg bilder mig også ind, at det er udstrålet, at jeg ikke har lyst til at kysse med mænd. Men alligevel i dagene op til, der tog jeg mig selv, at jeg går rundt på gaden sådan her. Det skal i hvert fald ikke være ham der. Måske hans kammerat. Jeg havde mareridt om det meget livagtige mareridt, hvor jeg drømte, at telefonen ringer midt om natten. Jeg tager den, siger, du skal høre ham, du skulle kysse med, han kunne ikke. Men vi har fundet et alternativ. Ole Testrup vil gerne. Jeg kunne se det helt fra mig. Han kan sige, her er det, så skal jeg sætte med smærerne, så kan smage smærerne. Det har været en dejlig omgang at være sammen med de her, og så de var meget large. Jeg fik lov at tage mine 3 børn med, til de er 7 og 8, og det var fordi jeg var skide træt, det var fantastisk, og jeg er glad for, at jeg har 3 døtre, og jeg ikke har fået drenge faktisk, fordi jeg synes, der er ikke noget ordentligt drengelegetøj tilbage. Det synes jeg, for da jeg var barn, jeg havde en pistol med knaldhænder ind, og skød, så sagde BANG! BANG! I dag, nej, det er ulovligt. Det må man ikke. Så får børnene høreskade. Det er farligt. Det eneste, der er til af det der, det er sådan nogle bitte små knaldperler, der ikke siger sådan her. Det bliver sådan nogle små finsede børn, vi får i fremtiden. Så skider vi sådan. Men der skulle aldrig se sådan en western, hvor John Wayne kommer. My name is John Wayne, and I'm here to kill Indians. Og der er ikke set Clint Eastwood, vel? Well, you gotta ask yourself one question, did you fire 6 shots at home? Well, do you feel lucky? Do you? Det eneste, der er blevet bedre, det er vandpistolerne. Vandpistolerne i dag, de er jo snart større end bejlet. Når der er vand i, de kan dårlig øffe sådan... Go to war 5. Da jeg var barn, havde sådan en vandpistol her. Chimka, hos Ørste Svej. Det eksisterer stadigvæk. Det er ikke så lang tid siden, jeg optrådte, hvor der sad en dame. Det eksisterer endnu. Og derinde, der sad der en gut på et halvt år med en flad næse og spillede. Og det lød nogenlunde sådan her. Men folk var glade. Og jeg siger til ham, du må ikke prøve den mundhavn. Han siger, ja. Jeg fik den så også at spille noget, som jeg dengang synes lød som blues. Så flåede han munden ud af munden på mig. Så siger han så til mig, det er godt, at du kan spille blues, hvor den kan bedre end mig, men du kan ikke spille Åh, Susanne med næsen. Så tog han den op til næsen. Slap dig af.
Da så var kommet over, at han havde spillet med næsen, så siger jeg så til ham, det kan godt være, at jeg ikke kan spille Osusanne med næsen, men så kan jeg i hvert fald spille den uden hænder. Kors var direktør derude, og vi var nået til premiere aften, og vi havde et problem, fordi man kunne ikke nå at skifte mellem to numre. Vi kunne ikke nå at skifte dekorationen, vi kunne nå at skifte kostymer. Så Preben sagde, ved du Per, jeg har en idé til et rytmenummer. Det skal kun tage et par minutter, og kunne lære det her, hvis du samtidig kunne lære at lave en lille parodi på Provotishing, så ville det være skide godt. Og hvad skulle jeg gøre? Jeg sagde, jeg vil gerne prøve Preben, men ved du hvad, klokken er jo 3. Ja, ja, men altså, du skal bare prøve. Så jeg fik en halv time til at prøve, og så blev jeg gjort klar til aftens forestilling, og så har jeg lavet det her nummer. Det kommer nok her. Nej, ja. Jeg gik mig over sjælden, mødte jeg en lille bitte rygnevand, ja. Jeg spurgte så, og sagde så, og rytmen den har hjemme. Den har hjemme i rytmen, og rytmen den åbner den, og alle de der rytmen kan, starter den med rytmen den. Jeg flipper som hiber, jeg tripper eller shipper, når jeg hører musik, der vipper, så jeg tipper, at jeg det hele med det hele, der er 10 i det vente, eller 62 bidjen, som så slår det på mig. Når det rytme, når de var gavle, så bliver jeg ikke nervøs, men hvis jeg stipper, kun trummer med mig, så skal jeg fandme lære dem at vise det tak. Så går den gået, til vildt i løn, du venter mig, ja. Så så står det på vej, når de rytmer, når de banker løs, så bliver jeg ikke nervøs, men det er så klipper, kun tro
til dig. Og nu vil jeg og rytmen den her hjemme. 1, 2, 3, 4 og 4, 3, 2, 1. Det er lidt besværligt, det her show. Man skal hele tiden rydde op efter Per derfor. Alting længere flyder sådan. Ja, nu det her, det er jo ikke noget politisk show. Vi skal have en dejlig aften. Men det er jo sådan med politik, at oh, ja, de skændes hele tiden. Så der er hele tiden noget, som bliver... Der er dårlig stemning, selv når en af dem har bagt en kage, som bliver en farlig mandag. Okay, altså. Og det, de altid skændes om, det er besparelser. Så er nogen, der vil spare på det ene, og nogle andre, der vil spare på det andet, og dem, der vil spare på det andet, vil ikke spare på det ene, og så skændes de og diskuterer, og jeg synes, det er kedeligt. Og derfor synes jeg, hvorfor finder vi et sted at spare, hvor det går lige meget ud over os alle sammen, højt som lav. Hvorfor sparer vi ikke noget, vi har fælles? Jeg tænker på det danske sprog, alfabetet. Det danske alfabet består af en del bogstaver. Vi kunne starte med at spare det ene bogstav væk. For eksempel det bogstav, der hedder T. Herregud, det kan sagtens undværes. Der er 29 bogstaver i alfabet. En nedskæring på en 29. del. Ræ% er dog endelig ordentlig. Og end hvad det byder for bogbranchen. Bøger og aviser vil fremover kun fylde å og yven i og yvende del. Rejse spars. Berlingske idene. Vær knap så yk. Og knap så å en fordel. Og ikke bare på formiddagsbladet. B. Så er der de danske byer. Isvilde. Ønder. Og for nogle byer vil det ligefrem være en imageforbedring. Ikke bare på en by som Arm. Så er der byråkratiet. Vi kan fjerne en 9 og yvende del af alle asserne på computernes altså ur. Vi kan fyre en 9 og yvende del af alle sekretærerne på de offentlige kolor. Ja, nu helst ikke min egen sekretær. Hun hedder Ove. Sød med en tjuske øl. Jeg snubler altid over hendes aske i forkunder. Og med laber. I skal se. Se igen alle. Ja. Hun ligner en sumfilmstjerne fra Yberne. Der bliver lidt privat. Besparelserne. Vi vil videre frem. Snart vil vi spare endnu et bogstav. Nemlig bogstavet S. Når ommerferien er forbi. Og folk er hjem fra Rand og Ole. Fra Ommerhu og UIHL'er. Og går vi videre med bogaverne B og G og H og J og K. Og inden jul kan regeringen nøje med at ige. Og det vil fandme være en fordel. Dejligt ved, at vi har været på sådan en turné, det er, at vi kommer rundt og hører alle de forskellige dialekter. Nogle af os har den jo. Jeg har sådan lidt sjællandsk, og Per han er oppe fra Aarhus, så vi er sådan lidt forskellige ved at høre sådan dialekterne. Og der er jo lavet en udlandssang omkring to meget berømte dialekter, nemlig engelsk, der er The Queen's English, og så er der amerikansk, altså engelsk og amerikansk. Det er jo stort set de samme ord. Forskellen er bare, at englænderne udtaler dem. Og der er lavet en sang netop om forskellen på engelsk og amerikansk. En duet. I say tomato, and you say tomato. I say potato, and you say potato. Den blev sunget af Louis Armstrong og Ella Fitzgerald. Ja, det var meget. Og nu tænkte vi prøve at gøre det samme, også fordi... Hvis der er nogen sorte, så min gamle mor ved, at jeg nu skal synge en duet med Dag Kampe også. Jamen, jeg siger, at jeg ville kunne se hendes smil stråle. Og grund til, at Dag nu kommer
Listening, det er, jeg ikke er helt præcis med mit stikord. Men det er også fordi, det skifter ofte. Det skifter ofte, ja. Men det er jo ligesom vejret. Og der er, det er jo sådan, at mit sprog er påvirket af en dansk dialekt. Fordi jeg har boet en del af mit liv i Grønland, det har jeg svinget af. Og der jo har jo visse forbindelser til Italien, det kan høres på sproget. Det er jo rigtigt. Hvor er verden i grunden stor? Må man indse, hvis man er klog? Der er så langt fra Italien til Grønland, at det bliver lidt svært med sprog. Jeg har boet i Torino og gusket tak, og jeg har boet i Umanap. Så vi to må vel have med al respekt hver sin dialekt. Jeg siger espresso, og jeg siger kaffemik. Jeg siger bambini, og jeg siger mokret. Espresso, kaffemik, bambini, mokret. Der kan man bare se. Jeg siger mozzarella, og jeg siger imusuak. Jeg siger Ferrari, og jeg siger ifjagagadokagaduliaksunis. Mozzarella, imusuak, Ferrari, ifjagagadokagaduliaksunis. Hedder det virkelig det? Ja, nå, det er jo almindeligt vanskeligt at forstå. For nå, der er lige godt meget, man skal huske på. Jeg siger, buicino gamma mak. Og jeg siger, nede i Torino får vi verdens bedste pasta. Buicino gamma ma baslaka. Det kan du selv lære. Ja, nå, jeres dialekt er svær end herr Stens. Jamen, er der ikke det eneste ord, der lyder ens? Jo, da jeg var yngre, der stod jeg på isen og hørte, de sagde i radioavisen. Radioaviset, det sende lunav, det galasit. Udslummet gammer slutsvær med Inuit i Gatunik, der gur bundt, gisjen, der var Lars Løkke Fadbamse til gisjemassa. Lars Løkke Fadbamse! Endelig et ord, jeg har forstået. Det er det, man kan enes om noget. Det er godt, man kan enes om, at der er så meget lubinges ud, siger sig lidt. Noget. Velkommen til sporten. Velkommen til boksehjørnet. Til en aftens premiere på TV3's nye store primetime-koncept, så skal vi lige have en lille indledningssnak med en af Danmarks i jordes bogstavelig forstand største bokser. Nu har vi jo alle sammen hørt af Mikkel Kessler, efter at vende tilbage til ringen. Der er jo ikke noget at sige til med den familie, han søger tryghed et eller andet sted. Men det får jo en til at tænke, jamen kan det blive endnu større? Fordi vi vil nu få tale med en helt anden bokser, måske får ham til at løfte sløret for, om han vil genoptage sin boksekarriere, om han skal ud i endnu en titelkamp. Tag godt imod Brian Nelson! God aften, Brian, og velkommen til. Og så er det pludselig Rosvartan. Brian, du har jo bokset i mange år. Har jeg det? Ja, det har du da. Brian, hvem har i alle disse mange år, hvem har været din mest kompetente modstander? Hvad?
Hvem har været din mest kompetent, din mest din svæt, din voldsk, din stat, din tyk, din... Hvem har været... Det har været vanskeligst at bokse imod? Sig det låse service. Hvorfor siger du City Luxus Service? Det har været min sponsor. Okay, ja, men Brian, du har jo boet i Spanien i mange år. Har jeg det? Ja, du har. Ja. Kan du tale spansk? Ja. Ja. Hvad hedder for eksempel god aften på spansk? God aften. Nej, men du tænker mere på, hvordan siger man det på spansk? Sig det låse service. Brian, ved du hvad? Jeg tror, vi kan lige godt gå til det spørgsmål, som brænder på læben hos os alle sammen. Får vi dig at se i en ny titelkamp? Jeg skal skide. Pænt af jer at give Brian Nielsen en hånd. Ja, det havde måske været rigtigt at give ham fingeren. Se, nu udløses spændingen så fra TV2's nye store underholdningssatsning. Vi har fra her TV3, vi har jo i den grad profileret os på udelukkende at lave smagfulde programmer. Og den første, kan I nok huske, der knaldede vi her på TV3 seertallet i vejret med det spændende program Tæsk en Kendt, hvor berømte mennesker som Penis Michael og Frederik Fetterlein boksede, og hvor den sidstnævnte lagde sig ned og blev talt ud allerede inden kampen startede. Derefter kom det næste smagfulde program, I husker det sikkert, TV3's store satsning, Tæsk en Flygtning. Programmet, hvor flygtninge fik chancen for at vinde en opholdstilladelse, hvis de med bind for øjnene kunne klare 3 runder mod en tidligere deltager i Paradise Hotel. Eller en runde mod Inger Støjberg. Og nu i aften byder vi så velkommen til TV3's nyeste primetime triumf. Her er svagfuldheden helt op og ringe, nemlig programmet Tæsk en Uhelbredelig Sygdom. Hvor vi skal se en boksekamp mellem de to underholdende sygdomme, Parkinsons og demens. Personligt vil jeg sige, hvis jeg skulle vælge mellem Parkinsons og demens, så ville jeg nok vælge Parkinsons, fordi jeg vil hellere spille noget af min bajer end glemme, hvor jeg har sat den. Ja, selv vores vidigheder er smagfulde her på TV3, men nu starter vi med selve boksekampen, og vi skal have repræsentanten for Parkinsons ind, nemlig Jørgen The Shaker! Ja, Jørgen, synes du lige kan stå der og ryste af. Og så skal vi have repræsentanten for det vildt. Peter, hvor var det nu, jeg var? Peter Søren! Tættere på, Jørgen, og så... Nej, nu er det forkert retning, Peter. Så lad mig lige hjælpe dig lidt, nu skal du se. Det var lige et øjeblik, så vi sagde. Det fungerer bedst, hvis de står over for hinanden. Så det er lidt mere. Kan du give dem lidt mere? Så er jeg lige nødt til... Og lidt, ikke mere. Godt. Fint. Så er vi klar til den spændende kamp. Og vi er klar, og nu starter kampen. Værsgo! Ja, de ser åbenbart hinanden lidt an. Overvejer situationen. Der er ro over kampen, eller sagt på en anden måde, der sker ikke skid. Peter, du skal pande ham ind. Hvor mange? Jamen, en. Altså, Peter, kan du ikke knytte din hånd ind i boksehandsken? Og så løfter du den. Løfte, og så fører den tilbage. Og så i slow motion patter du ham ind. Hvor er du dig? Ja, kampen er slut. Den ene kan se, at vi er diskvalificeret. Og vi er her. Peter Søren. Og til at overrække præmien, der har vi ingen ringere end bokseren, Brian Nielsen.
Brian Milton! Brian! Der er ikke noget papir. Ja, men hvis man skal være fire, så skal alle fire være lige gode. Sådan er det ikke her. Lige netop. Alle fire må være lige kompetente. Ja. Det må være mange nok. Højvind! Hvad så med regeringen? Ja, regeringen, du siger det selv ikke. Der er også kun tre. Det er Liberale Alliance, ja. Venstre og de konservative. Ja, ja, ja. Og meget kan man sige om dem, men de synger ikke faktisk. Nej, men der er aldrig noget, der bliver til noget for de tre, hvis de ikke også har Dansk Folkeparti med. Ja, det er noget. Ja, der er noget der. Okay. Flemming, du er med. Ja. 2, 3, 4, when we ain't got a barrel of money. Side by side.
Tja. Sådan. Ja, der er måske noget mere, der tænker, hvorfor har de ikke klædt om, hvorfor kommer de ind i deres badegrupper? Og det har en helt ganske særlig grund, og det er jo, at vi fire, vi er i Skuespillerforbundet, og vi har krav på 20 minutters pause. Øjvind, han er jo i Musikerforbundet, og de har krav på 35 minutters pause, to stykker toastbrød, ristet med mellemlaget ost. Ja. Så derfor har vi lidt ekstra tid, måske 7-8-10 minutter, og det synes vi, vi vil bruge til at dele med jer. Nogle af alle dine anekdoter, som vi har fortæller hinanden, men det er jo især de tre herrer, som har de bedste og ældste anekdoter. Ja, det er sande. Hvad siger han? Ja, hvad siger han? Ældste. Ældste anekdoter. Flemming, vil du ikke starte? Jo, er færdig. Jo, det er sådan, det er jo rigtig historie. Det er jo sådan, man normalt fortæller ude bag, ja, som I ellers ikke hører. Men får I lige, det er jo om kendte kolleger og sådan noget. Jeg vil gerne fortælle en historie om en af Danmarks allerældste skuespillere, Per Pallesen. Nej, Per har jo været... det her er en af de få direktører, som Per ikke har været direktør for. Og på et af de teater, hvor Per var jo Løje, hvor det nu desværre er tv, men der spillede vi en forestilling, hvor blandt nogle af de medvirkende, det var Claus Ryskjær og Per, og så mig. Jeg skulle ind til de to herrer, og jeg spillede en hel masse små roller. Og en af rollerne, det var, hvor jeg skulle komme ind som grønlandsk postbud og aflevere et brev, og så skulle jeg sige en meget lang sætning på grønlandsk, og så skulle jeg gå ud igen. Det var sådan set det. Så snakkede vi om den aften, så sagde jeg, ej, det er lidt kedeligt, sgu ikke. Så lige pludselig var der en udfordring, hvor man sagde, at jeg hver eneste aften, så skulle jeg overraske dem med en lille ting, som de ikke vidste noget. Jeg skulle finde på noget nyt hver eneste aften. Det var lidt som, at det gik faktisk meget godt. Ja. Og I var søde, og de blev overrasket, og de grinede, og det gav ligesom forestillingen noget af liv. Så en aften, der synes jeg, havde fået en helt stor idé. Det var mange år siden, dengang computerne ikke rigtig var kommet på. Men der var allerede nogle butiksvinduer. Der var der kommet nogle af de der lange... hvad kalder det, rør, sådan nogle lange rør, med sådan et løbelys, et rødt løbelys, hvor der løb sådan en, der kunne løbe sådan en tekst med dagens tilbud, eller købe en rejse til Costa Brava for 7,85, eller hvad er der. Der var det, så havde jeg lejet sådan en, og så havde jeg siddet på en sommer og indtastet en sjov dansk tekst, som skulle gøre det ud for en oversættelse af det, jeg sagde på grønlandsk. Da jeg var spændt, jeg gemte røret ude på bagscenen, og så da de var gået ind, så fandt jeg frem, tog grønlandsk kostyme på, og så gik jeg ind, for så kunne jeg tale med undertekster, som jeg selv var skide sjov. Så kom jeg gående ind med den der, og så begyndte jeg at tale grønlandsk med undertekster, og I synes, det var sjovt, og I grinede begge to, og publikum grinede, det gik faktisk ret godt. Så da vi kom ud bag, så sagde jeg til Pia, ved du hvad, vi har jo aftalt, at jeg skal finde på noget nyt hver aften. Det gik altså rigtig godt i aften, og jeg har lejet det to dage. Men der skulle jeg ikke bruge den i morgen også. Det skal du, da sagde Per. Selvfølgelig, det skal du, Flemming. Det er så morsomt. Så jeg klædte mig op næste dag. Så gik, og de var søde og lavede, som om de blev overrasket. Jeg kom ind på røret, og så skete der det fantastiske, for jeg havde været lidt nervøs, kunne jeg gentage succesen. Men det blev, de grinede dobbelt så meget. Publikum, de jublede, og jeg stod og tænkte, nej, hvor er jeg sjov. Altså, indtil jeg kom til at skæve ned, og så opdagede jeg, at Per han var her mødt ind en halv time før de andre, og så har han siddet, og så har han skrevet en helt ny tekst. Så samtidig med, at jeg stod der og nød publikum, de morede sig så glimrende, så stod jeg selv og holdt et rør, hvor der kørte en tekst, hvor der stod, Flemming Jensen er Danmarks dårligste skuespiller, Flemming Jensen. På tidspunkt så ville jeg spille Sommer i Sjæron på Norge. Og jeg havde allieret mig med Rolf Wieslund alias Flexis. Han skulle spille Leopold. Så skulle de spille Dan, spille Josefa. Og Buksefabrikanten blev spillet af Erik Påske. Og så skulle jeg bruge en statslig kejser, kejser Wilhelm eller kejser Liv, ja. Og jeg ringede til Ebbe Rode, sagde Ebbe, det er Per Pallesen. Ja, der er min dreng, sagde, hvad vil du? Jeg skal spille Sommer i Sjæron her på Norge. Ja, sagde han så. Så vil du spørge, om jeg vil spille kejseren. Ja, det vil jeg. Ja, prøv med bestillelse, sagde han så. Og jeg sendte ham fire flaske brug ud i nede til kælderen. Så ringede han derinde og sagde, Per, det er Ebbe. Tak for bestillelsen. Jeg vil alligevel ikke. Så nu er det dig, Dario. Hallo. Hvad vil du have? Det er din tur. Nå. Jamen, jeg har kun børn og børnebørn i hovedet, altså. Og jeg har en søn på... 56. Han var 10 år, der fik han til jul, fik han sådan en, nu du kom med den der
Rosetta, hvad er det med dig? Og videre, videre. Nå, jamen, nu har jeg glemt det. En Dymo labelprinter, det er det. Så lavede han en til sin far, og en til sin mor, og til far, der stod der så, far kan søge. Klub søn. Træt skal du have, min dreng. Skal jeg lige se, hvad han har lavet til sin mor, der står, mor kan alt. Nu du siger Grete Søg. Jeg tror ikke, nogen har sagt Grete Søg. Men det er da også på tide, nogen siger Grete Søg. Det synes jeg også. På tide er det for lang periode, hvor ingen siger Grete Søg. Vi har jo alle sammen på en eller anden måde arbejdet med Grete Søg. Jeg var den, der lavede det sidste TV-program med hende. Hun var over 80 år gammel. Og hun var også frisk til det sidste, det dejlige menneske. Og det var Charlie-quizzen, og en af runderne i Charlie-quizzen, det var jo Gætte Grimasser. Og alle kan huske, for det oprindelige program, Gætte Grimasser, at ligegyldigt hvad for en udfordring hun fik, så havde hun nede på knæet. Så jeg kunne ikke dybe mig. Så jeg kunne ikke dybe mig, da Grete kom op til mig, så spørger jeg hende kendt, så siger jeg, nå Grete, får vi da så se nede på knæ? Hvorefter hun prompte svarer, det kommer an på, hvad du viser mig. Tavletid, så døde hele studiet, jeg inklusive kamerafolkene, som ikke kunne holde deres kamera lige. Og da vi så er færdige, så løber Grete efter mig ud på gangen, så siger hun, Amin, jeg mente det helt uskyldigt! Musikerforbundet, det er meget stærkt. Skal vi tage en rum til? Ja, synes jeg. Vi tager en rum til. Ja, godt. Jamen så, nu er vi taler om jazz. Nej, det skal ikke være skuespil. Kan I huske, der var en vidunderlig violinist, Finn Sieler, der ikke længere blandt, altså en stor mand, som holdt utrolig meget af hvis der var nogen, der hældte op for ham. Og han havde et stamværtshus, og der var så på et tidspunkt, der han havde fået så meget drik, så han faldt i søvn hen over bordet, han lå sådan, prøv at hjælpe mig lige, vi skal lige sådan, sådan. Og folk, de var der omkring op, der ligger violin i. Han var meget drømt dengang, og prøvede at sætte op, han ligger der. Men de lå ham ligge, ja, sådan der. Så på et tidspunkt, så var jeg ikke nu. Så først, så var folk jo gået, og så tænkte jeg, men der var kun én gæst, men det var Finn Sieler. Han sagde, skal jeg hente den her bord? Så lå han hen over bordene op, så begyndte de at gøre rent og sætte stole op på bordene. Og så tænkte jeg, hvor han, der skete ikke, og han lå stadig hen over bordet, sådan der. Så til sidst, så sagde jeg, nu skal vi altså hjemme i seng. Så sagde jeg til en yngste tjener, kan du ikke lige gå hen og huske i ham? Nej, jeg tør da ikke gå hen, den berømte, men jeg tør ikke gå hen og huske i Finn Sieler. Nu går du hen, og jeg er hen, så husker han Finn Sieler. Rejst Finn Sieler, så sagde han, ved du, hvem jeg er? Ja, det ved jeg godt. Glimrende, vil du så være så venlig og fortælle mig det, så jeg kan komme hjem? Jeg har jo næsten ikke undgå at komme ind på Dirk. For en del år siden, så lavede Dirk og jeg en film sammen, der hedder Piger i trøjen. Og på et tidspunkt, så kunne vi kravle over sådan lidt en imaginær pigtårsegn. I ved, sådan lidt, man gør med militæret. Men vi havde ikke noget pigtårsegn. Vi foregik i en stue, så vi kravlede under et gulvtæppe. Og vi kravlede der under det her gulvtæppe. Kameraet kørte. Og så pludselig siger Dirk, der kom en mærkelig lugt derinde under det her tæppe. Og kameraet kørte, så siger Dirk, mens kameraet kørte, ja undskyld Per. Du kan godt mærke, det var ikke noget, der var ved at samle på. Men... Det sker. Godt, det kender jeg jo mange af dine historier. Det er den eneste af dine historier, for det er den anden, der fiser. Det er der lort at sige. Det er dig, du er ikke faldet i søvn, vel? Det er dig. Nu siger jeg fise. Ja. Ej, det var ikke det. Nej. Nu siger de her passer. Ja. Det, så har jeg været med i en film, der hed Han, Hun, Dirk. Og det var sjovt. Og jeg skulle lære udenad og sådan noget. Det har jeg stadigvæk ikke lært. Det er så jeg kan de der 3 minutter med den. Det er så fint. Det går meget. Det er så fint. Nå, men nu har jeg sgu glemt, hvad jeg skulle sige. Nå, ja, det var han. Ja. Så
sagde Dirk til dig. Så siger Dirk til mig. Kolon. Man plejer at sige, at børn og hunde skulle forbydes adgang til danske filmstudier. Nu vil jeg sige børn og hunde og... Det er nemlig rigtigt. Men til gengæld fik jeg jordens største kram bagefter, for der var ikke noget ondt i ham. Nej, han mente det ja, nu skal du ud og klæde til noget skært. Jeg skal ud og skifte. Ud og skifte. Åh ja, er der nogen, der vil skifte? Læg mærke til, hvordan alle, det er ikke kun kvinderne. Det er ikke kun kvinderne. Alle, dig ude. Dig har en fantastisk evne til at være i centrum, selv når han går. Ja, det var det. Jeg lavede et program, hvor dig var med. Et program, der hed Bare det var mig for 17 år siden. Og så, hvor dig havde lavet en plade. Så skulle han ind og synge et nummer på den her plade. Angelique, tror jeg var. Som ikke bliver sunget i alle. Og vi optog det program live, og det giver altså sådan en speciel stemning, om optaget live. Der er altså sådan et elektrisk, fordi vi havde en million seere dengang. Og hvis man klarer sig, så må man jo rette det på skærmen. Man kan ikke tage det op. Og der er jo vi sidder i interviewer ham i sofaen, og så rejser han sig op og synger den her Angelique. Og på et tidspunkt i mellemspillet, så får den million seere, så bukker han sig ned, så siger han til mig, hold masken, der er penge i lortet. Så dejligt, Angelique. Nå, hvorfor er du starter anden afdeling? Vi ses. Selvom vi var fire, så var succesen min. Og så blev jeg en myte som Danmarks gadedreng. Jeg spillede min rolle med dette her refræn. Det var en kold krig, de unge havde før. Men jeg kom ind i armen. Jeg blev stjerne og klappede mig lidt. Men Danmark er for lille til sådan en superstar. Og jeg fik 7 i engelsk på lærerseminar. Så derfor I was ready to good old Uncle Sam. Jeg trippede til Manhattan, så sagde jeg, here I am. Det var et flip-flop, for der var ingen job i showbizernes top. For der var langt derom. Så tog jeg bare hjem og bad om godt vejr. Jeg tog bare hjem og bad om godt vejr. Lille, og som sanger er jeg stor. Og jeg har givet Danmark så mange nye ord, fordi jeg fandt fidusen, og den er helt speciel. Hvis ordet ikke rimer, så laver jeg det selv. Yummy, yummy, rimer på gummi. Aldrig glemme, kom i ude og kom i hjemme.
fik jeg planlagt en kæmpe stor turné. Men pludselig var der ingen, der gad at se på det. Så stoppede jeg turnéen og sagde til mig selv: og hvad gør vi nu? Det er nu. Vi siger fedt, fedt, og det er noget skidt. Men livet er langt, systemet er kort. Ekstra flad er noget helvede stort. Det her vil jeg aldrig blive at lege med. De er det dårlige selskab. De har en billig fantasi, og nu mener jeg sgu fri. Tidligere har lavet, og Per Palsen og jeg har faktisk spillet ret mange revyer sammen, og vi synes, det ville være mærkeligt, at vi ikke også havde en revy-ingrediens i. Så vi har taget en gammel revysketch, der foregår nede på Lolland. Der foregår jo ellers ikke så meget, men der, den der sketch, den foregår i Knuttenborg Dyrepark, i Safari-parken der. Knuttenborg Dyrepark, og den foregår inde på direktørkontoret, det er mig, der er direktør, og det går ikke så godt. Det går simpelthen ikke så godt, og han får han holder lommerne fyldt med klager, og han er ulykkelig, og mens han går rundt der på kontoret, så pludselig så ringer telefonen. Pludselig ringer telefonen. Knuttenborg Dyrepark. Jeg har taget den. Jamen, det er direktøren, de taler med. Åh, nej. Nej, ikke en klage til, jeg kan snart ikke klage. Jamen, det må de meget undskylde. Vi skal nok komme og hente den med det samme. Undskyld, fugte. Dyre Passer Petersen! Ja, direktør. Ja, dyre Passer Petersen! Ja, direktør. Ja. Petersen. Ja. Hvor længe har de egentlig været ansat som dyrepasser her i Knuttenborg Dyrepark? Ja, i morgen, så er det lige præcis en måned siden, der direktøren. Ja. Og Petersen, ja. Kan de huske, hvor mange dyr, der var her i parken, da de tiltrådte deres stilling for en måned siden? Ja, der var 1.821 dyr. Ja, det var bedre, det er sådan set der. Ja. 11 giraffer, 3 nasehorn, 22 zebraer, 20 lamaer, 627 jagtokser, 9 kameler og 14 varbier. Og Petersen, ja. Hvor mange dyr er der så nu? Ja, det er 5!
fire. Nej, nej, det er altså fem. De har lige ringet fra brusen i Kravnes og klaget over, der går en sabeltand til lop rundt ind i frugt- og grøntafdelingen. Ja, så fire. Pettersen, ja. Denne udvikling er utilfredsstillende for dyreparken. Denne udvikling må ikke få nok til at fortsætte ret meget længere. Nej, det bliver også svært, når vi kun har fire tilbage. Hvordan forsvinder alle de dyr, Pettersen? Jamen, det er meget, meget vanskelige dyr, ikke? Jeg ved ikke, om de husker, jeg sagde det. Det er jo vilde dyr. Det er jo bedre, hvis det var tamme dyr. Pettersen, ja. Det er da ikke interessant med tamme dyr her i Knuttenborg Dyreborg. Knuttenborg Dyrepark, det er også rigtigt. Ja, det er Pettersen. Jamen... Når der kun er fire dyr tilbage. Jamen, de sniger sig ud. Sniger sig ud? Ja, de sniger sig ud af udgangen. Dyrene sniger sig ud af udgangen. Ja, hvad så med alle kontrollørerne? De står sgu da ved indgangen. Mens jeg går så og lærer med at se på, og næsehorn fiser ud af udgangen. Jamen, næsehorn er så lave, så de kan skjule sig bag de besøgende. Jeg har lommerne fyldt med klager. Jeg har en klage fra en fru Petersen. Fra en fru Petersen i Maribo. Hun har nu to næsehorn i sin have. Nå, hun er heldig. Naboen har kun et. Og herinde, Madsnesundbroen er blokeret. Fordi vores 11 giraffer står samlet i en stor klub. Jamen, det er jo flot dyr. To af vores tiger bor fast på en hundekendt i Nakskov. 21 zebra på Bandholmbanen, de har beslaglagt det hele to år. Ja, det er jo flokdyr. Flokdyr, jeg ved, det er flokdyr. Men derudover noterer jeg mig, kameler på fejlfærgen, næsehorn i børnehaven i Tors, og en lama i Jysk Semitøjslager i Rødby. Og Pettersen, hvordan tror de, at folk reagerer på de 200 dværggeder på gågaden i Saxkøbing? Folk kan jo vende sig til det. Ja, en af vores sabelansinoper lige knaldet af politiet for at løbe med 90 km i timen i rundkørselen i Maribo. Jamen, den er vel sådan skønne sig. Det skal ikke undskylde, dyr Pettersen. Undskyld. Pettersen, ja. Hvor mange besøgende tror de vil komme kørende her til Dyttenborg Knorrpark? Knorrpark, Dyttenpark. Det er også rigtigt, ja. Sagt. Ja, Pettersen, jeg ved det. Når der kun er fire dyr tilbage. Det er meget store dyr. Hvad er det for nogle dyr? De kører. Kører? Ja, kører, ja. Almindelige kører. Det er almindelige kører. Det vil altså sige, at alt var storvildsreservatet her i Knuttenborg Dyrepark. Nej, Dyrepark. Dyrepark, ja. Ja. Alt hvad de har tilbage er fire køer. Jamen, de er meget store. Dyr og pæs og pakkers. Pettersen, det er rigtigt. Tak til det her. Pettersen, jeg kan ikke klare det. Jeg kan ikke. Mit sind er i oprør. Jeg er ulykkelig. Mit privatliv ligger i ruiner. Min hustru har forladt mig. Spurtet ud af døren. Ja, så er det måske en, der løber rundt i rundkørselen med 90 km i timen. Nej. Min hustru har fået et nervesammenbrud. Altså, flamingoen i entréen tog min hustru med fatning, og hun er også kommet sig over chokket ved nede i fyrkælderen og stod ansigt til ansigt med en kamel. Nå ja, jo, kamelen har det meget bedre nu. Ja, men de sydamerikanske lamaer i vores soveværelse... Ja, det er jo meget diskret af dyr, de spytter hårdt. Hvad er det for fanden? Det er lamaerne. De spytter i vores soveværelse. Det er jo meget diskret af dyr. Pettersen, ja. Har de nogensinde prøvet at gennemføre blot nogenlunde normalt ægteskabeligt samliv, mens der hele tiden bliver spyttet på dem? Ja, ja, men så ved min kone, fru Petersen, hun er stadigvæk lidt vand i mundvigen. Ja, tak til det, bare for detaljer. Men da min hustru fandt næsehornet i en badekarret, så hun gået helt og aldeles fra snøvsen. Hun løber nu splitter nøgen rundt med i byen og tror, hun er en knækpølse. Har der været klager? Masser, Petersen, masser. Men nu skal der gøres noget ved sagen, om det så det sidste, de gør, inden jeg køler ud af Knuttenborg Dyrepark. Knuttenborg Dyrepark, det er også rigtigt. Ja. Det sagde jeg også. Ja, det gjorde, ja. Petersen, afsted, ja. Find de dyr. Ja, det var Petersen. Ja, Petersen. Ja, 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 ja. Hvis de nede i byen skulle møde en knækpuls, så siger jeg, at jeg elsker to bring you home.
Så undrer jeg over, hvorfor jeg kommer gående i eller noget tyroler og skal ud og rejse, men det skyld, jeg stiller den ikke, det skyld, men det skyldes fordi, det var noget, der skete sidste år, og så, men det er ikke i år, men det skyldes fordi, at sidste år, der skulle jeg, der min bedste ven, Richard, han skulle rejse på 14 dages ferie ned til de kulinariske, det er nogle øer, og så skulle han så rejse, og så havde jeg lovet at køre ham i lufthavnen, fordi så kunne jeg tage hans lille røde, det er sådan en bil, han har, den kunne jeg tage med hjem. Og da vi så stod ude i Tofthavnsterminalen, eller hvor de flyver fra, der kom Richard i tanke om, at nede på de der kunne man ikke betale med danske kroner, men der brugte man sådan nogle udenlandske penge. Og han havde ikke fået vekslet for lavet, så det havde ikke fået gjort endnu. Men så heldigvis, det var ude i Tofthavn, eller ikke nu, det var de fly, der opdagede han så, at nede for enden, der var der sådan en båd med sådan en skilt, hvor der ovenpå stod der roulat, eller tabulat, hvor man kunne veksle, og så
Og så sagde han, så gik vi derhen, og han tog sin tegnebog op, fordi det er jo der, der har, de ligger ned, har han lagt sin, sin, som ligger ved siden ned i sådan lidt. Men der, han tog ned op for at tage det op. Der lå der også sådan en lille firkant, nej, det er noget mindre, eller sådan en lille, og hvor der er skrevet på den ene, et kort, hvor der var en aftale, og så var det, det har han klemt. Og om jeg ikke lige kunne klare det for ham, så de ikke opdagede, han pjekkede. Det er det, Richard, han var på hen på hospitalet, der var han donor, og han kommer fast hvert halve år. Jeg har godt prøvet det før, det gør temmelig ondt, så lige når de stikker, men når det nu er ens bedste ven, så fløj Richard. Men hvad jeg ikke vidste, det var, at Richard han var ikke bloddonor. Han var sådan en donor, som vi er til damer, som ikke har ellers så godt. Og der er ikke noget sjovt med det. Men det vidste jeg jo ikke dengang. Altså. Jamen, jeg troede, jeg skulle hen og give blodet. Så da datoen kom, så tog jeg Richards vindjagt på, så de ikke opdagede, fordi jeg endelig nåede jo ikke med ham. Men det tænker de måske ikke, når vindjagt er det. Så tog jeg køre hen til hospitalet, og så på kortet, det var opgang 43, tredje sal. Der var sådan en skilt donor. Jeg går ind, der sidder sygeplejerske sådan lige med de... sin kittel, og så lægger jeg kortet, og så siger jeg, goddag, Richard Andersen, så er jeg klar med min halve liter. Så kiggede hun bare sådan op på mig og sagde, nå, da. Så begyndte jeg at rulle det ene ærme op, og så sagde hun, der er ledigt inde i aflukket nummer 14. Så sagde jeg, nå, det er måske ikke noget, de klarer herude. Det var det tilsyneladende ikke. Så tog hun mig hen til, fordi hen langs væggen, der var der sådan en hel masse af, sådan med en masse med små, altså med et gardin, så ligesom en bruse kan blive bare uden vand. Og hvor der var, så gik vi hen til nummer 14, hun trak gardinen for. Jeg gik ind, og hun trak gardinen for igen. Så stod jeg derinde og kiggede mig rundt, og der var bare sådan en briks. Jeg ventede. Der skete ikke noget. Hallo? Er der slet ikke nogen, der kommer en herrestemme ind ved siden af ikke så længe, vi skal høre på dit råd? Så kom sygeplejersken faren og flåede kritikken til tid og sagde, det kan de ikke være bekendt, Jørgensen har så svært ved at koncentrere sig. Trampede folk hjem til mig. Så opdagede jeg det hen på briksen, og lå sådan en hel bunke blade, ikke? Med nogle billeder af nogle damer, som ikke havde, de var i farver. Og der lå også sådan en brochure, hvor der stod, hvordan man stod det hele. Så det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Jeg kan jeg ikke, mens Jørgensen sidder inde ved siden. Det kan jeg ikke. Så måtte jeg jo bare gå ud til sygeplejersken og sige, at det var ikke lige min dag i dag. Så det skal de ikke være ked af, sagde hun. Sommetider lykkes den slags bedst hjemme hos en selv. Ja, tak, sagde jeg. Så rakte hun mig sådan et lille reagent, sådan et glas, altså med et lille reagentskoldbys, og med en prop oveni, så det ikke skulle finde, bare sad oveni. Og så rakte hun mig det lille glas, og så sagde hun, ja, der kan jo ikke være en halv liter. Så styrtede jeg hjem, jeg bor i Brøndshøj, så styrtede jeg hjem, og så indenfor skyndte mig at låse døren, trække gardinerne for, men jeg brød mig ikke op, fordi væggen er så tynde og nabo, det kan jo godt være, og så vil han jo til verden, og jeg havde også svært ved at komme i stemning, fordi jeg havde ikke nogen af de der i farver, ja. Jeg havde ikke andet end trikotagesiderne i Føtex-tilbudset. Det kan nu være udmærket med. Det vil jeg ikke tale om. Jeg ved, det vil jeg ikke. Men det lykkedes. Og så vidste jeg,
at nu måtte der højst gå 30 minutter før det var hospitalet i hende. Så jeg styrtede ned, tog Richards livråd hen til hospitalet, opgang 43 op på 3. sal, ind til sygeplejersken, hvor jeg tog ned og sagde, skynd den, sagde jeg, skynd den, der er 30 sekunder tilbage, og hun tog af genstande, så hun styrtede ud, og lidt efter så kom hun tilbage og sagde, Nå, der sad måske en dame derude og ventede på og det var kommet i dyb fryser, og så først senere ville man på damer. Jeg hørte, det må da føles frygtelig koldt. Nå, men så gik der de der 9 måneder. Ikke nyt. Så gik jeg op på hospitalet, så siger jeg ved godt, det kommer sådan set ikke mig ved længere, men jeg må bare have ved, dreng eller pige, ikke, så sådan, det kunne man ikke sådan sige. Fordi i 1 kubik millimeter, der er der nok til mere end 100.000 børn. Man har fået familie. Nu kan jeg ikke komme forbi en barnvogn lige og kigge ned for at se, om det ikke er kæber. Men det er stort arbejde, fordi jeg er nødt til at se forældrenævnet i samtlige vuggestuer i hele Brøndshøj, for det er jo ikke til at vide, hvilken af dem. Så her til morgen, så bliver jeg koldt lidt længere. Så gik jeg op til sygeplejersen og siger, godt her, godt, jeg bare har én ting at vide. Er det i Brøndshøj? Så fik jeg det at vide. Hospitalet har gennem de senere år haft et nært samarbejde med en privat klinik i Tyrol. Tak til Johnny Reimer. For en del år siden, der blev jeg ringet op og spurgt, om jeg havde lyst til at spille med på et fodboldhold. Jeg spurgte, om gør øjne til den rigtige. Det mente sig, at det noget, der siden skulle komme til at blive til Showstars. Et showhold med blandt andet Brian og Michael Laudrup. Og vi skulle samle penge til velgørenhed. Jeg siger selvfølgelig hjemme sammen. Og det eksisterede i mere end 15 år nu. Og da det havde været i gang nogle år, så kommer Mads Mikkelsen med på vores hold. Og der havde Mads Mikkelsen lige lavet den der film Blinkende Lygter, hvor han skyder den der ko. Kan I huske det? Og igen gode tester. Og se, hvor det er i gang. Hvad fanden er der, der er der? Hvad skød du med? Så jeg ringer til Mads Mikkelsen og siger, prøv at høre, selvom I er på samme hold, skal vi så ikke lade som om, at vi bliver uvenner, og så kan du skyde mig. Og Mads har mig helt på, så vi får en pyrotekniker ud, som sætter 2 springladninger på mit bryst. Med blodposer, det er vigtigt, at man vender de der springladninger rigtigt, for der kommer sådan en 0,5 meter stikflamme ud, når man detonerer. Og ledningen ud til mit ærme med en kontakt, så når han skyder på mig, skal jeg trykke på kontakten. Puff, eksploderer det. Og Mads han får en rigtig revolver. Pyrotekniker siger, det er simpelthen en rigtig revolver. Der er godt nok løs krudt i, men der kommer så både ild og gnister ud af, så hold en sikkerhedsafstand på minimum 5-6 meter. Fint nok, mens vi står og snakker om det, så kommer Michael Laudrup ind ad døren. Så siger han, amen, pas nu på, det hele ikke går op i hat og briller. Så siger, slap af, Michael, der styr på det her. Det er professionelt folk. Og vi kommer ind på banen, og jeg er målmand, og hver gang der går en bold ind på mig, så spiner Mads Mikkelsen mig til. Og vi står og råber og skriger hinanden. Og på et tidspunkt, så ligger til Mads, han ligger tilbage på vej over hende, den der revolver. Så modstanderens hold, det er også et showhold. Der er Polle for snæve med. Jens Andersen, han er meget, meget habil fodboldspiller, det anede jeg ikke. Så han dribler forbi Brian, Michael Laudrup, helt banden på vej, hvor man tænker, det kan simpelthen ikke sidde på mig. Hele den danske presse er, der er 6.000 publikum, og den, der scorer, er Polle for snæve. Jeg bliver nødt til at redde den bold, så kan Mads kunne skyde mig bagefter. Så jeg løber ud mod ham, jeg tror, man dribler forbi, det vil han ikke, han stanser op og losser til bolden. Alt man kan, den rammer mig lige i hovedet, jeg hører sådan en smæld. Kigger ned, og blodet væltede ud af maven på mig. Der bliver fuldstændig stille på stadion, alle stivende, på nær Polle for snæve, han ved ikke noget om det, han går i chok. Og Mads Mikkelsen står 50 meter væk med en rolle, ikke? Så tænker jeg, hvad fanden gør jeg? Jeg tænker, der er ikke noget at gøre den gode gamle, som om jeg falder død om, så jeg falder op. Og så går der panik i Mads Mikkelsen, så går han cirka 30 cm fra mit ansigt og skyder alle 6 skud, ikke? Så jeg ligger der med gnister, der brænder sig ind i min hud, bliver båret væk af mine holdkammerater. Det sidste, jeg ser ud af øjenkrogen, det er Michael Laudrup, der står sådan her. Jeg har faktisk lige været på Mallorca med min kæreste,
Og så kom de over til sådan, hey, where you from? På en restaurant, where you from? Yeah, we're from Denmark. Ah, Brian Laudrup. Michael Laudrup. Siger, yes, yes, they're friends of mine. Mm. Yes, yes, we play football together. Det siger jeg ikke igen. Det siger jeg ikke igen. For en del år siden, for 7 år siden, da jeg fyldte 40, havde jeg også en drøm om at bestige Afrikas højeste bjerg, Kilimanjaro, 6 km op i luften. Kun en tredjedel ilt af, hvad der er nede i jorden, og være den første til at synge opera helt op på toppen. Jeg så en drøm. Og det lykkedes mig sgu at komme derop. Og hvad jeg ikke vidste, da jeg kom ned igen, det var, at jeg havde slået en verdensrekord. Jeg er den tungeste mand, der nogensinde har nået toppen. Hvad jeg heller ikke vidste, det var, at mine egne guider, de havde været, om jeg ville give op den første eller den anden dag, 5 dage. Så de stod med penge om aftenen, og han klarede det. Og efter jeg havde sunget op på toppen, der fik jeg så højdesyge lige efter. Og døjet med højdesyge hele vejen. Det kan man jo dø af, hvis ikke man kommer ned i tide. Men det starter med, at man får væske i kroppen, især i fødderne. Så jeg gik fra størrelse 47 til størrelse 51 på en halv time. Samtidig med, at jeg stadig havde min størrelse 47 støvler på, og gik ned og bare, jeg smadrede min tær fuldstændig. Begge mine store tårnejle, de røg af, og vi har med øjeblikket nu sådan. Og jeg måtte igennem 3 penicillinkurer, før jeg fik bukt med feber, og sat betændelsen i min tær, fordi jeg, mit immunforsvar var så lavt efter den her tur. Og nu kommer moment of truth. Da jeg var 20 år gammel, jeg havde vokset op, havde beslået. Da jeg var 20 år gammel, der fik jeg konstateret kondylomer, kønsvorter. Blev behandlet for det, har ikke smittet nogen siden, har ikke mærket noget til noget. En måned efter jeg kommer ned fra Kilimanjaro, blomstrer jeg igen. Og må op til lægen, som henviser mig til Bispebjerg Hospital. Og normalt, når man kommer op på et sygehus, så står alting på latin. Kardiologisk afdeling. Det gør der ikke her. Der står der klinik for kønssygdomme. Man kunne kalde det neurologisk afdeling. Jeg skulle nok finde det andre grunde til, det ved ikke, hvad betyder det der. Nej, klinik for kønssygdomme. Det er meningen, det skal være sådan, at når man går forbi, så føler man sig sådan her. Så jeg forventede, når jeg åbnede døren, så ville jeg sige... Det sagde jeg ikke til mig. Så kommer jeg ind i det her venteværelse og reception, der vil jeg sige... Der er det sgu ikke fedt at være et kendt ansigt. Der er andre tidspunkter i karrieren, hvor det kan være meget fedt. Man kan blive inviteret til en eller anden premiere, eller være heldig at få en gratis øl i barn. Det var sgu ikke særligt. Jeg vil så sige, der var ikke nogen, der fik øje på mig, for alle sidder sådan her derinde. Indtil der alligevel var en, der fik øje. Du har sgu ikke kvittet på mit navn og dom. Amin Jensen. Ja. Og så kommer jeg ind i det her behandlingsrum, det her kæmpe klinik, kæmpe badeværelse. Selvfølgelig er det både en kvindelig læger og en kvindelig sygeplejerske, der kommer over til mig, det er klart. Og jeg er høflig, så jeg giver håndslag. Ja. Så peger de på et lille bitte skilt, jeg burde se, hvor der står. Vi giver ikke hånd. Nå nej. Du skal røre ved Lille Jensen om et øjeblik med mine beskidte hænder, den kan du selvfølgelig ikke røre ved, det kan jeg godt se. Så tænder hun så også, synes jeg, en lidt for stor pandelampe. Og fra det her, der kigger hun ikke på mig, hun kigger kun på Lille Jensen, og så går hun ellers i gang med det der flødende nitrogen, eller hvad der er, fryser med. Det er ikke specielt rart. Og da hun har været gang et stykke tid, så siger hun så til mig, kan du ikke lige løfte op i teaseren? Det sagde hun simpelthen ikke til mig. Ikke fordi det er nogen særlig stor opgave på det her tidspunkt. Der. Jeg tænker, nå ja, hvad fanden, så jeg løfter op. Det er så det eneste tidspunkt, hun kigger op på mig, så siger hun, jeg siger, kan du ikke løfte op i t-shirten? Jeg vælger så at være ærlig, det kunne jeg også blive skønt, så jeg siger til hende, jeg troede, skulle du sagde t-shirten. Nej, her hedder det penis! Så prøvede jeg at være lidt kæk, så siger jeg til hende, det kan godt være, at det er noget med fagforeningen, at du ikke må løfte tunge ting. Og efter hun er helt iskold, siger jeg bare, er det fordi, jeg har sådan en begyndende musikskade? Come on, walking! Men jeg er så i næsten 6 km højde, og det vil jeg også gøre nu. I forhåbentlig en anden udgave, nu har jeg jo opbakning med et jernhavn fyldt. Dejlig Øjvind Aarkov for ja, sidste gang. Ja, for mig er over herude, ikke? Jo, det var jeg kunne godt have set dig deroppe, hvordan du havde, hvordan dit skæg havde reageret i den højde. Det blev rigtig godt. Du fik sådan en flyg, ikke? Nessun dorma.
for those who must be boastiers. Mit navn er Knud Conrad Katrik Ip Toscanini Ip Bertisen. Ja, nu undrer jeg nok over, hvor navnet Ip forekommer to gange i mit fornavn. Jo, det var dengang ved fødsel, der sagde min mor til mig, og min søde dreng, ved din bisættelse eller andre festlige lejligheder, så gør det meget lettere for deltagerne over hurra, hvis navnet Ip forekommer to gange i mit fornavn. Nå da, hvordan det? Jo, Ip Ip hurra! Åh, ja, min mor, hun var en dejlig kvinde. She was a daily quiet. Hun vidste, at jeg led af en udlængsel. Så hun gav mig den her gave. Hun sagde, min dreng, du skal have den her kuffert til dine lange rejser. Du skal have en kuffert til at have din kuffert i her. Og så har jeg lagt nogle ting fra dit barndomshjem nede i kufferten, så du kan mindes din mor og din far, den gamle sut. Åh, ja, ja, den her, den husker jeg her. Og den havde min mor på hver gang, da han gik rundt omkring juletræet, og så sang vi den her. Det er kimono til julefest. Kimono. Kimono. Åh, hold kæft. Og så havde min far den her på, ja. Han var med der med kommunalbestyrelsen. Der var han tæt for dine skarpe indlæg. Kan jeg heller ikke lave mad? Ja, hvad har vi her? Ja, den her husker jeg. Det her, det var min mors tænder. Og det her, det var min far. Tænder. Er du gift med hende der? Har vi så mere nedtagelse her? Den her. Den husker jeg. Det var min fars skaldesæt. It was my father's staling stone. Ja, det her, det er nu en gammel sten. Det her, det er til gengæld en nyere sten. Det er sgu ikke studenter, hun der trykker der. Så her, som til fire af min mor, så kunne jeg se, hvornår jeg skulle op, og hvornår jeg ikke skulle op. Og what does my mor? Ja, og ja, den husker den her. Ja, den her fire også. Ja, den hedder kirurgi for amatører. Ja, den er ikke skrættet op endnu. Og den her, ja, det her, det er en kogebog. Her står, at der findes 547 forskellige slags mos. Den er udkommet i to bind. Det her, det er første mosbog. Dejlig kvinde. Som sagt, hun ville live, she was a daily quiet. Hun vejede sine 385 pund. Så en dag så hun i badekarret, så sad hun fast i badekarret. Og faren hæver sved, den lille mand, han hæver sved og sved, der kunne skille ord og undskyld. Og så ringede jeg til Blinkestar, så sagde min kone sidder fast i badekarret. Jeg er der om 10 minutter, sagde Blinkestar så. Og hun sad der helt nøgen i badekarret, så han tog lige en hat og lagde sådan her over øjne. Så kommer Blinkestar, så siger han, ja, de kone skal jeg sgu nok få op. Det vil være med ham, den lille med hatten. Fædrene går. They were living on a father in the art yard. Og så en dag skulle de ind og besøge en lægtlevende kvinde ind i købstaden. Og de skulle skifte til, hvor en tog under Quantum og Battlefield. Quantum Ray Bates. Og først så går den anden seng. Der går 10 minutter, så kommer han ud og siger de andre. Nå, hvordan gik det så? Siger han, åh jo, hvor fanden hun fremte han så. Hun tog så et klat flødeskum og så lige ned på pinden. Og så åd hun det hele. Så var det den næste tur. Han var også væk i 10 sekunder, i 10 minutter. Nå, og hvordan var det så? Jo, hvor fanden var frække, som du siger. Hun tog sådan lidt klart flødeskum, så lige ned på pinden, og så åd hun det hele. Nå, så var det den yngste tur. Han var væk i 5 kvarter. Kom tilbage som en fuldstændig krumbøjer, som en sveden drivende ned. Og så siger, nå, hvordan gik så, hvordan gik så? Jo, hvor fanden frække, som du siger. Hun tog sådan en klart flødeskum lige ned på pinden, og så pyntede hun med violer og candies og chokolade og knapper. Nå, ja, hvad så? Ja, du så fandme så godt ud, så har jeg det hele selv. Slemme pige.
Du er slimy pike. Jeg har også en søster, hun hedder Erny. Erny i B. Mathisen. Hun er også det, der sådan en let levende kvinde. Så en dag, så havde hun besøgt af en kunde, så siger han, hvor er det koster det, Erny? Så siger han, det må du slet ikke lægge lidt råd med, det koster en krone den ene vej, og krone den anden vej. Nå, de går jo i sin krone, og they walk through the main promise. Og så husker jeg ikke, at han helt siden og begynder at grine, så siger hun, hvad griner du af? Jo, siger han, jeg kommer til at tænke på, at jeg har kun 19 kroner, jeg kan ikke komme ud. Gå slynget op fra ingenting til det dobbelte. Jeg har taget 56 år. Men det er tre vidunderlige minutter for mig dengang. Det er også en melodi, jeg kommer til at holde mere og mere af efterhånden, som jeg hører Grand Prix'er i årene, der går. Ja, jeg forstår ikke ret meget af det. Vi har selvfølgelig haft nogle highlights i Danmark, vi har haft. Jamen, jeg kunne blive ved, vi har haft Birte Wilke og Gustav Winkler, og vi har haft det længste kys i historien, og Kjeld og Hilda, og ja, så var der Brødrene Olsen, og så var der, ja, så var der Thomas Helmi, ja. Nej, det var nu ikke Grand Prix, men han stod der, mig der står ud og bare på den. Det er om at prøve at forstå. Jeg kyssede hende kun på hendes kind. Sig, at det er okay at lukke mig ind. Og så er han tyvstjålet den, for det var den gode gamle. Sig, den lille kattekilde. Hvad siger du, Røgne? Jeg siger, yes, nu tager vi den fandme. Nu tager vi den fandme. Rundt om i verden, der findes der dejlige piger. Nogen har det blide, og nogen har det ildfulde blik. Men om jeg søgte i alle de dejligste riger, fandt jeg dog ingen så yndig som du, unge Jean. Stjerner imod dit klare blik. Din stemme klinger som den sødeste musik. Og dit væsen blev skabt af drøm og romantik. Gik jeg med Shakespeare's digtermat, skrev jeg digte til dig både dag og nat. Var jeg hyldet i Caruso's kappe jeg, sang jeg og sang for dig. Og jeg tilbad dig på violin. Kunne jeg spille som en melodi. Men alle muser gav mig nej. Jeg behersker ikke sang og streng dig. Giv mig nu bare lov at drømme lidt om dig, Angelique. Så jeg føler i dit livs mosaik.
Fordi at du var sidste lørdag, der spillede vi i Jylland, og derved kunne du ikke være med, da du blev valgt til årets mandlige dansk topsanger. Ja, så det var det en af dine kolleger, som tog imod prisen på din vegne, og derfor kunne vi godt have lov til at spørge, ja. Er der en dansk topsanger i det til stede? Ja! Godt, det var heldigt. Og han vandt med Angelique i 1961. Det er altså folk, der tænker så grundigt op, end de... og der vil sige, at når vi prøvede at stoppe ham undervejs, så var det sådan set for Davids skyld, fordi vi var ikke helt sikre på, om han havde nået at lære den udenad endnu. Og nu var jeg måske siddet og undrede over, hvorfor Davids var i sorte bukser og hvid smukkig. Jakke. Men det er fordi, dengang, da der var vandt i fjernsynet, der var det i sort-hvid. Se, nu kan I jo godt mærke, nu begynder det at lakke mod enden. Og jeg kan sige, at vi har faktisk fået nogle beskeder op, nogle små sædler også. Vi har også hørt fra andre, at blandt publikum i Dragsund har været en vis forargelse over den måde, mine kammerater omtalt og reageret på min sangstemme i det sidste nummer før pausen. Det der dejlige nummer, side by side. Jeg kender jo melodien. Ja, men det gør du ikke.
Men heldigvis er det sådan nu, at vi så skal slutte på en dejlig måde, da vi gør det meget mere dansk. Nemlig prøve at lave et uddrag af operetten Sommer i Kjol. Og der kan man så sige, at det glæder jeg mig meget til, og det kan I også gøre, fordi nu er det jo sådan, heldigvis, når man tænker på, hvordan første aktie, at jeg nu står alene på scenen uden de tre røve, uden mine... Og man så endnu får mulighed for at høre hele potpourriet med, hvad jeg trods alt i al beskedenhed vil kalde aftenens bedste sangstemme. Den kommer nu. Ja, nu kommer jeg, det ser jeg. Så blå, alt så skønt at kigge på. Ja, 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 vi er her. Ja, ja, til sjælestød. En gang blomsen, og denne ene bøn, som mig på læben alle tid brænder. Når ord som jeg så ofte skrev i løn, en drøm så dristig og så skøn. Det er det skønneste jeg vil, på dig at tage det, og alt min dybe kærlighed. Ja, tak. Og dig at elskes måtte være, det står der i teksten, en dejlig kønlig væver. Giv mig dit hjerte, så lover jeg dig for mit igen. Du er den tyndeste jeg vil. Passe på mig selv. Hvad siger du? Hvad må du sådan gå og passe på dig selv? Han har scoret og flørtet landet rundt i 78 år, og han gør det stadig. Det er en greb, du ser på. Hvad siger han? Han siger, du er liderlig. Ja, tusind tak. Ja, det var det. Skulle man have brug for din gang, har en smule charme.
ikke ret meget. Det er ikke, der er ikke flere dansktoppriser. Men jeg ved ikke, om I har lagt mærke til, at min Jensen står med en ordentlig kuffert. Eller... Amin, han står, fordi der er en person, som vi fire, ja. Ikke ham der, vi fire har lyst til at hylde. Ikke simpelthen, ja. Ja, det må man sige. Og det er jo sådan, at Øjvind, som sidder udover, han er en fantastisk pianist, så har han været drivankeret på hele den her turné. Han har knoklet, han har lavet alle detaljerne, han har sørget for, når vi er kommet, så har alt bare været i orden, alt har spillet max. Skal vi ikke bare nappe det, så er med? Nej, du får tøj og øjne to the face! Du har spillet ikke til at tale. Så Øjvind, udover at du havde fødselsdag for kort tid siden, en god kammerat, en rigtig dygtig medarbejder. Kom ind herop. Ja. Og så den største præmie nok er, at nu vil vi gerne have lov til at søge et ekstra nummer, ja, som du får lov til at spille for. Ja. Jo, og så til jeres orientering som turnéens organisator, så altså I kommer kraften til at sidde her længe, fordi jeg har alt muligt at få med, og det bliver du med mig. Øjvind, hold nu i kæft, så vi spiller det bare. Tilfreds med at blive fyret, så han har afhændet paraplyen. Nu har han fri og kan gå i byen. Lille Ole har nye trusser. Han har købt støvler og lederbukser. Sang for